Mit navn er Morten Wagner, og jeg har været ude tale her på iværksættermessen i Værk & Vækst 2013. Og det jeg fortæller om, det er nogle gode tips til iværksættere, og så har jeg fortalt lidt om min bog, hvad man kan læse om i min bog. Og i min bog, der kan man få lidt en idé om, at det at være iværksætter, det er ikke nødvendigvis behøver at være det her hårde slid, som man så tit hører om. Jeg synes så tit, man hører om de her garvede iværksættere, som står og slår i bordet, og du skal bare arbejde 200 timer om ugen, du skal bare give den gas, og du skal bare droppe din familie, og du skal droppe alt overhovedet. Og den holdning deler jeg ikke helt. Jeg holder på, at man skal forfølge sit projekt med den samme ildhu og iver, som hvis man er forelsket i en pige. Så man er forelsket i en pige, så er der ikke grænse for, hvad man vil gøre for at, hvad hedder det, at få fat i hende. Jeg har stået som en ung dreng med en lyserød kassettebåndoptager ude foran vinduet, og med en ukulele, for hun sagde, at der er aldrig nogen fyr, der synger serenader for mig. Så siger, det skal fandme være løgn, siger jeg. Så jeg stod og synger serenader for piger, eller for en pige, ude foran vinduet, mens hendes far, der var bager, som altså var stået op på det her tidspunkt, synes det var noget forfærdeligt noget, og råbte af mig ud af vinduet. Ja. Men altså, så den her ildhur, den her iver, som man giver for at få fat i en pige, man er forelsket i, den samme ildhur og iver skal man prøve at køre over på sit firma. Så hvis man virkelig er forelsket i det, man virkelig, virkelig elsker det projekt, man laver, og man virkelig, virkelig gerne vil det her, jamen så kan man putte den samme ildhu over i det. Så man bare forestiller sig et firma af en pige, man gerne vil være kærester med, så kan man virkelig, virkelig forestille sig, hvor meget man rent faktisk vil gøre for det, og hvor kreativ man gerne vil tænke. Og den vinkel tror jeg er meget, meget vigtig, når man er selvstændig og skal starte virksomheder. Fordi man har jo ikke penge, så derfor så er det eneste, man kan investere i, det er normalt ens tid. Så handler det bare om at være økonomisk spændende, og så investere den så godt som muligt. En bog, som jeg udkom med i går, den hedder Dating Kong, og den handler om den her forelskelse, det her entusiasme, som jeg og en hel masse mennesker, mine partnere, en masse frivillige, en masse venner, en masse ansatte, vi angreb det her projekt, men det var en helt ny movement, vi startede dengang. Det var det første sociale medie, der overhovedet fandtes. Det var DN.dk i Danmark. Og den lille historie om, hvordan vi startede det, hvordan det hele var, og hvad for nogle overvejelser vi gjorde, så hvordan ligesom, tiden ændrede sig i start 90'erne, eller slut 90'erne og start 0'erne, hvordan hele verden begyndte at se anderledes ud, for nu kom internet til at betyde at spille en rolle i vores kærlighedsliv og i vores personlige netværk og ting og sager. Og det er nogle af de ting, man kan læse om i bogen. Man kan også læse en del om mine personlige oplevelser, som ikke har været helt farveløse. Det kan jeg godt fortælle. Så køb bogen og læs lidt om mine eventyr.